Ja, den ene, så ligger du bare 2. Nu. Det var dårligt ramt, sikkert. Så begyndte det lige pludselig at flytte sig. Hej, lige. Jeg vil lige lade den stå. Så ved jeg det. Ja. Venstre rød. Wow. Lilla. Er det ikke bare det eneste, vi kan sige? Ja. Det er også noget, de blander sig. Er du klar? Alle sammen på samme tid. Men den bliver jo så også lettere, når vi bare hælder farven ned inden på den. Sådan en også. Ja, men der er jo mange forskellige farver nu. Ja, men når vi hælder dem ned i sådan. De bevæger sig i mønstre også. Jeg bare tage sådan en her brugt ned i, og så. How you doing, boy? Ja, lilla og lilla. Det er i hvert fald meget mørkt. Hun er vant på, så du ser, hvorfor farve det bliver. Ja, gør det lige her. Det var ikke der i. Jo, det filmer jo ikke. Vi skal bare stoppe med at filme så. Okay. Nej, det er Stop.